Goddag mit audience, og i dag er det endnu gang tid til at gå ind igennem i Valiant Hearts The Great War. Jeg vil lige starte den her video ud med at gøre noget af det dummeste, jeg kunne gøre med i den kondition, som jeg er lige nu. Jeg ødelagde fuldstændig lydeffekten, I skulle have hørt der, men... Ja, det var en dåse åbnet i hvert fald. Det er en kult. Den her video er ikke sponsoreret af kult, selvom det kunne være ret så fedt, hvis de gad. Jeg har bare brug for lidt energi, nemlig, for jeg har nogle flere videoer, jeg skal have filmet, og så... Ja. Og her. Jeg plejer altså altid at sige, ligesom at energidrik er den dårligste ting, du kan gøre, hvis det er, du skal bruge en masse energi. Fordi det er ligesom, energidrik giver bare sådan ligesom temporary. Hvad er det, hedder på dansk? Midlertidig energi, nemlig. Til gengæld så blokker det også rigtig meget for din hjerne, så du ikke kan tænke over det. Så vidt jeg har forstået det i hvert fald. Men som I måske har fulgt med på nogle af de tidligere episoder, så har jeg har stadig en blist i min kind, nemlig. Jeg står stadig i sådan en hero pose, så er det. Yeah! Man bytter sine sæler ud med en kasse med et rødt kors på, jamen så har man sgu fandme også tilladelse til at være stolt af sig selv. Men jo, altså, fordi jeg skal have noget at spise efter jeg filmede den her episode her, nemlig, men jeg tænkte på, at jeg kan lige få en bare lige til at holde mig i gang, inden at jeg gør. Fordi jeg har tusind ting, jeg skal have i den her episode, nemlig jo. Som jeg opdagede sidst, og ham deroppe, han har diarré, som jeg skal give ham en kasse, som så jeg kan være glad. Er du glad nu? Han spiste kassen. Hvad gør du? Hvad gør du? Åh, Gud. Skal jeg gribe den så? Skal jeg gribe den? Jeg ville rigtig gerne, hvis du kunne tage fat. Sådan der. Hvad er der i sækken? Mange tak. Hvad er der her i så? Mange tak. Ja, takker. Helpful laundry man. Bedrift opløst. På Steam havde det sådan ligesom Achievement Unlocked, men... Ja, yeah, jeg fik en... Åh, det er en... Skarf. Jeg kan allerede mærke, hvordan det her stof, det begynder at få min hjerne til ligesom sådan at klikke af. Det er virkelig irriterende. Jeg må drikke noget mere, selvfølgelig. Er det så, jeg kan holde varm? Øh, der lå jeg på underbukser. Godt lavet. De er altid praktiske. Men det fik jeg jo ikke en skid, og jeg gjorde vel? Ligger logikken ikke sådan, at han får ting, jeg kan bytte ud med andre ting, så jeg kan komme videre? Åbenbart ikke. Han er glad nok, fordi nu er han ikke direkte længere, men jeg har lige fået et lomseklæde. Jeg ved ikke, om det er den bedste kombination. Jeg er direkte her, har der et lomseklæde. Jeg kan ikke sige, om det er brugt eller ej, men hvis du synes, det lugter mærkeligt, så ikke stille spørgsmål. Men jeg ved ikke... Måske, jeg skal nok hen til de der mænd, som der spillede kort, fordi måske ligesom jeg kan skjule mit ansigt eller sådan noget med sådan at... jeg ligner en fransk mand. Måske, det skal jeg ikke kunne sige. Har fransk mand ikke sådan noget altid sådan skarf på? De der billeder, man ser sådan fransk mand, de er sådan ligesom... De har sådan en rødt skarf med sådan en ternet skjort og en mærkelig hat på en baguette. Jo, prøv at se. Ja, men sandten! Åh, det er sådan en hemmelig klub, det er derfor. Hemmelig klub? Jamen, skal vi ikke tage et slag røghul? Den er jeg med på. Jeg nakker lige den her, og så går jeg igen. Moin. Tak for det her stævnemøde. Godt lad. Igen det her, hvor folk de sover. Hey folkens, hvad kan I lige med mit skarf? Hold kæft, Carl. Og så kunne jeg skaffe min... Jeg har pipen, så man så kan komme ind til ham her, nemlig. Det er en af de fede ting, nemlig, at den sidste episode, synes jeg selv, slået lidt kedeligt af med, at jeg render rundt omkring hele byen her, og så videre. Eller hele campen, eller hvad man siger. Men til gengæld ved jeg alt, hvad jeg skal nu. Jeg kan tage de her for eksempel, og så... Jeg måske også lidt halvsulten, så det er måske meget praktisk. Hvad gør det? jeg er med. Er jeg med? Jeg tror, jeg er med. Prøv at se. Bam! Gør det. Og så bam, gør lad. Nu skal jeg bare lige ramme den derover. Bam, gør lad. Og så falder den ned. Den falder ned. Bam, gør lad. Fantastisk. Nu kommer jeg hen til hunden, og han ryger. Gør lad. Hey, vent, jeg har... Nej, glem det. Hvad så er det? Hund. Der skal give den til ham selvfølgelig. Skal jeg da? Hvem skal give den til? Eller skal jeg... Og på den måde, det er den hundeskål, eller whatever. Spis, min gris, i morgen skal du slagtes. Og så kan jeg komme herind til Mrs. Anna. Hun var lige før i hvert fald. Jeg er særlig bund med den tang. Og jeg gør lige Jules ur, som der går hurtigt. Han er en mærkelig mand.
Eller også det er fordi han hjælper mig med at forlade det her sted. Åh, han hjælper mig, det er derfor. Ui. Lad os ikke blive opdaget. Og så. Kom så. Kom så. Kom nu. Kom nu. Nej. Nej. Åh, shit, det var tæt på. Og vi flygtede. Og vi blev opdaget. Vi er nok så langt alligevel. Hvordan må en Carl komme ud af den her situation? Se med næste gang i Super Carl. Hvem er det? Det er Carl og hans brød. Nå, det var det. Det er Freddy. Ham troede vi døde jo. Men åbenbart ikke. Åh, det er hans kone. Ah. Ej, hvor trist. Så kom tyskerne og fuckede det hele op for dem. Ej. Så tog de fra ham. Tog hende fra ham, ja. Så han har ligesom et personligt had mod tyskerne faktisk, jo, fordi dræbte hans elskede, som man siger. Og Fred er ikke død. Jeg tænkte det nok. Men man ved aldrig. Kan du give hjælp mod? Tak. Jeg kan gå selv, som du kan se. Eller det kan jeg godt. Okay. Er du i live, hund? Godt. Hvordan helvede overlevede vi det her? Kristus, prøv at se på det hele. Jeg kan ikke se noget, men prøv at se i hvert fald. Og lægen han... Åh, shit, vi skal bruge noget strøm, så vi kan se noget af det her mørke. Gid, jeg havde en kat. Er det ikke noget med, at de kan se mørke eller sådan noget? Professor! Er du i live? Jeg tror, du er. Klarer du dig? Ja, men jeg har brug for noget strøm. Det må vente. Jeg fandt en tændstikæske eller noget. Brug for noget strøm i hvert fald. Jeg tror, du er ret, så vi kan se noget herinde. Hvordan skaffer vi strøm? Du er professor, kan du ikke? Når du har strøm, det er derfor. Plok den lige der. Hold. Og så trækker vi håndtaget. Ja! Yeah! Nu kan vi se noget. Åh, det er så tanken, som ham der generalen var i. Og du skal bruge nogle nye røde skruer eller noget i den retning. Cool, jamen det skal nok prøve at se, om jeg kan finde. Nu kommer vi så tilbage til platformer-tingestet. Jeg ved ikke, hvor meget i de tidligere vi... Åh, der er en der. Okay, godt. Jeg skal ikke kunne sige, hvor meget i de tidligere episoder, jeg har klippet. Men jeg kunne jo forestille mig, at klippe hvor meget. Fordi det er tit med de her platformer-steder, at jeg bare sådan... Jeg aner ikke, hvad fuck det er, jeg skal. Eller jeg ved godt, hvad jeg skal. Jeg ved bare ikke, hvordan jeg skal gøre det. Og det er ret irriterende. Åh, vent. Jeg tror, jeg er med her. Det kommer til at blive svært det her, men... Gjorde det noget? Åh, gud. Yes! Godt lavet. Det begyndte at blive svært i det der med skulle casting og så videre, fordi nu begynder de at introducere timing i spillet. Som er... Har til etterne, men nu fik vi den ene af de her skrue dimser... Dimser. I hvert fald. Det var den ene, hvad så er det? Nu skal du vel bruge en mere. Eller var det nok? Jeg tror, det var nok. Var det nok? Ja, nå, okay, det var nok. Jamen godt. Hund, vil du join os? Åbenbart ikke. Nej, vi ses, hund. Nice. Tank. Tokyo Tank, nej. Tokyo Drift. Bare med en tank i stedet for. Tankyo Drift, jeg ved ikke. Jeg prøver at lave en joke, men det fungerer ikke. Nu skal vi åbenbart have kanonen til at fungere, så måske... Kan vi putte den på, så? Åh, det skal vi sgu. Vi skal bygge kanonen. Sejt. Så vi ligesom, vi kan skyde igennem væggen. Ej, det er sgu da godt, ret godt lavet. Og de ting gør ikke særlig meget. Og det fik vi en blad af. Og vi skal bruge en lidt mere kantet... Ja, den fungerer ikke. Vi skal bruge en lidt mere kantet plade. Åh, på den måde! Prøv at se her!
Hvis jeg nu... Ja. Okay, prøv at se. Han vil gerne have en form, der ligesom er en slags firkant, der vender... Men sådan der... Og... En trekant, som der vender... Sådan der... Og så en... Sådan der. Er det den? Ja, det er sådan der. Sådan der. Godt lavet. Er vi glade? Sådan der. En mærkelig former. Det er godt nok også former for 7. klasse, det her. Fordi man lærer om former sådan i børnehaven eller whatever. Nu skal jeg bruge en bare normal firkant. Okay. Synes du kræver måske lidt meget her, professor, men for din skyld, så gør jeg sgu gerne. Hvis jeg kan. Jo, nej, det er den der. Jeg kigger sådan på den der op nemlig. Jeg ved ikke, om det er nok, den sådan... Den der trick, er det en bitch? Er det nok? Jeg håber, det er fint. Det er ikke en sætning, du skal sige, når du er i krig. Jeg håber, det er fint. Altså, det er sådan, jamen... Enten rammer du, eller også rammer du ikke. For eksempel, du har en riffel, for eksempel. Og altså, jeg synes måske, at de her patroner, de ser lidt mærkeligt ud, og så videre. Det, hvad står der på siden? Tændstikker? Det virker nok fint. Men så står du derude på krigsmarken, og så... ja. Så er det galt. Du ender kun med at tænde cigaretten på dine fjender. Og ikke rigtig skyde dem til plukfisk. Eller hvad man siger. Nu skal vi så montere tanken på. Det gør vi bare med en enkelt håndtag. Sådan der. Vent, skal jeg så hele vejen derind i baglokalet for at... Åh gud, det skal jeg muligvis. Trækker håndtaget for at trække den. Prøv at se her. Sådan. Åh, det var lidt for langt. Come on! Okay, fuck, troede jeg. Jeg er med. Okay. Jeg er med. Igen. Det er timing. Jeg troede, jeg har min hund selvfølgelig. Jeg glemmer det altid. Og så gør du... Den der. Bam! Jeg troede lige, jeg skulle hele vejen ned, trække håndtaget for at gå op igen, for at trække den endnu en gang. Jeg tænkte bare, det er langtrukken i det, hvis I kan følge mig. Men det er jo mere langtrukken. Jeg kan ikke anede, hvad fanden det var, jeg skulle. Cool! Nu har vi en freak... der var en soldat der, bare rundt. Og jeg har en tank! Tank away! Bam! Fuck, der er jord! Og nu kan vi komme ud. Og dræbe alle de motherfuckers, som der kunne gemme sig i vores retning. Here is Johnny! gud. Okay, nej, shit. Landminer, goddammit. Og hunden er stadig ikke med. Lad være med at skyde på min tank, jeg har lige bygget den. Okay, det er ret fedt det her. Tokyo Tank Drift. Hvad var det, jeg sagde før? Da jeg sagde det før, så virkede det heller ikke. I kan ikke finde ud af rammen. Det kan jeg heller ikke, men som jeg kan ramme. Ram. Nej. Ram. Nej, heller ikke. Så, nej. Nej. Sådan der, gør lad. Det er ligesom det, der spillede med de der to tanks, der sådan er mod hinanden. Og så prøver man ligesom at ramme og så videre. Det spil kunne jeg heller aldrig finde ud af. Jeg spiller altså sådan mod computeren sådan på sådan sindssygt let, fordi jeg kunne ikke finde ud af det. Shit. Det kan jeg heller ikke finde ud af. Men jeg er glad for, at de ikke skyder. Nej, nu vi giver ham en chance. Han kan tydeligvis ikke finde ud af at køre den der tank der. Ikke en værdig fjende. Mod tyskerne. Gud, hvad nu? Fuck dig, er dit hus lavet metal, eller hvad det er? Vent. Fuck dig, er dit hus, der er lavet metal, eller whatever. Gud. Nej. Oh shit. Og så starter vi forfra. Jeg synes, det her jord her, det er ret fedt.
sådan, hvad skal man sige, effekten på det. Ligesom med ham der dytten, som der graver. Jeg kan ikke rigtig køre over det der, jeg bliver nødt til at... Fordi sådan, det har lidt en slags sådan sandbox-effekt på en eller anden måde. Hvis I kan følge mig. Sådan der. Det synes jeg er ret fedt. Okay. Er vi kommet op på en anden side nu? Måske ikke flere hus, som der skal springes til plukfisk. Åh, det skulle I sgu. Gør med jer hus! Og fuck ejendomsmægleren, som der har solgt dem. Han har ikke solgt nogen ordentlige hus. Stakkels dem, der bor i. Specielt hvis der er nogen, der bor i dem nu, for jeg har lige købt dem over med en tank. Så... Der er nok ikke så mange, der bor i dem nu. Hvordan kan jeg løbe tør for ting at snakke om? Jeg kan høre en freaking tank, come on. Oj shit! Okay! Goddag, franskmænd! ...was given a hero's welcome by the French forces. Emile wrote to Anna to let her know that her father was free and out of harm's way. Freddy and Emile's reunion, however, would be short-lived. Awesome. May 14th, 1916. Freddy was sent to the Somme, while Emile's regiment was quartered near a small village at the top of a hill. The village was called Beaucroix. Not Beaucroix. This is where the conflict had moved underground. Holed up in their trenches, the two camps dug tunnels and galleries. The underground war had begun. Jeg skal bringe SOS mod en anden retning, fair nok. Jeg altid havde ligesom at spillet det her, det foregik under jorden, og nu foregår... Jeg tror, det er næste par video under jorden. Det er ret trist. Anyway, jeg skal bringe SOS til en eller anden dude. Er han herovre? Jeg ved ikke. Men jo, lad os da gå gå under jorden. Tak. SOS den vej. Okay, fair. Tak skal du have. Er du SOS? Du er ikke SOS. Lysen heller ikke SOS. Er du her, der er SOS? SOS den retning. Hund, hvor blev du af? Ikke en eller anden sang, der hedder SOS eller sådan noget. SOS. Nej, det var den ikke den. SOS. Der SSMS. Er du? Jeg kan ikke huske det. SOS den retning i hvert fald. Har du brug for SOS stadig? Kan du lige give mig den der dås der? Og så bring den herhen, venligst! Tak, hund! Er du cool? Dude? Nej! Goddamn, nu er det mig, der har brug for en SOS. Nej. Cool, SOS i hvert fald. Ja, SOS. Tak. Gør allerede. Hund. Dernede. Og så tilbage her til igen. Mange tak. Fino. Ikke flere SOS. Dåse. Mange tak. Videre. Moin. Hvad med den retning så? Eller er det bare... Jeg så lige hundens reaktion. At der sådan... Der var et eller andet den retning. Men jeg nåede ikke lige at reagere på det. Okay, det var ret fedt. Men også ret nederen. Fordi nu skal jeg gøre det her pis igen for tredje gang. SOS, vær særlig, og du får den. Hvad var det? Var det den? Eller synger de SMS? I'm sending you an SMS. Det er sådan en sang fra tilbage fra 2004 eller der omkring, eller sådan noget. Et dog. Ja, du tager den, i til for jeg skulle dø. Nå, forkert. Åh, det er derfor! Der er granat-tingster der. Dem så jeg slet ikke. Skal jeg kaste dåsen hen til dem så? Muligvis. Bum. Ja! Du kan komme videre. Hund, du går derned. Og så ser jeg med, at der er nogle flere, der har brug for en SMS hernede. Eller SOS. Det er der sgu! Okay! Det er dog. Har du brug for en SOS? Du har brug for en trigger, tingest. Fint nu. Åh gud. Han har også brug for en SOS. Eller brug for en SOS her! Oh fucking Jesus, han har også brug for en SOS. Har du brug for en SOS? Jeg havde det lige med min SOS-skovl. Klart det er fint. SOS til dig også. Hvad nu er det her? Så kan jeg vel få...
Oh, goddammit. Oh, okay, godt. Tror det. Jeg ved, hvad det her så bringer sig ud. Så kan jeg nemlig komme op her. Der er flere, der bruger fæsu, altså. Herhen var der ikke så meget, der var en dyr, der var død. Oh, fuck! Det løb for, det også var ved at være mig. Men lad os lige se, hvad ham herinde med hans SOS handler om først. Hun skal vel igennem der for at komme herop. Er det rigtigt? Ja, det var rigtigt. Okay, cool. Oh, shit! Lad os se, om jeg bruger noget mere dynamit. Hvis jeg ellers kunne. Sådan er. Vent, hund, du kan bare bringe mig en dynamitstang. Kan du ikke? Jo, du kan så. Nope, det var ikke... Hund, hvor flam... Hvor blev du nu af? Ej, i dog. Jeg skulle have haft dig dernede, jo. Tilbage til mig, hund. Nu er jeg her igen, hvor hunden bare fuldstændig forladt mig. Og det er derovre, du er på den anden side, det er derfor. Men jeg kan ikke se, hvordan du kommer tilbage, jo. Jeg sidder fast. Okay. Nej, jeg sidder ikke fast. Jeg skal bare have min hund tilbage, nemlig. Nå, okay, den kom der. Men det er bare, klokken vil blive mange, nemlig. Jeg ved ikke, om jeg lige skal... Fordi jeg... Okay, måske... Åh, det ikke. Der er nogle mennesker, som der beder mig om at gøre de her episoder en lille smule længere. Nok ikke de her... Nej, det er mere min Raft-episode, de kan man have, skal være længere. Men jeg vil bare gerne lige se, hvad der lige sker, nemlig. Fordi nu... Jeg ved nemlig, hvad der kommer til at ske. Og det er sådan... Den sidste Valiant Heart-video, jeg filmer i dag. Så jeg skal bare lige se, hvad der sker, inden at jeg forlader noget som helst. Så vi gør det her nu. Gør det noget rigtigt? Bam! Åh, selvfølgelig! Det gør den der et håndtag. Hund, hvis du så går ind... den der. Så du sådan nok, det var den. Yes. Vent. Og så er den ikke sprunget i luften længere. Eller hvad? Okay. Tror de. Sådan der. Åh, hvad fanden fik vi ud af det? Jeg skal ikke kunne sige det. Men lad os lige prøve at se. Nå ja, der er også døren herover selvfølgelig. Det kan også bringe et eller andet. Måske jeg kan... Åh, der er dynamitter! Nå, ja, men selvfølgelig. Ja, gud, jeg er glad. Åh, jeg er med. Jeg er med på den her. Det kommer til at jeg ved ikke, hvad det kommer til at kræve, men jeg kommer nok ikke til at kræve særlig meget. Men hvis jeg bare lige rammer sådan der. Prøv at se så. Yeah! Så får vi den derhen. Jeg kan nå det. Uff! Bam! Er du glad nu? Fik du fat i din SOS, som du havde brug for? Det håber jeg sergeant. At han kan komme hjem i godt humør. Muligvis. Og nu kan jeg komme forbi her. Og skaffe min TNT-knap. Eller håndtag. Hvad hedder de egentlig? En af de kommentarmenneskerne. Eller en af jer mennesker må vel vide, hvad de hedder. Den der trigger, som du laver. Håndtag. Jeg ved ikke, man. Altså. Jeg bringer bare navn på tingene. Lige nu. Faktisk. Men lad os se, om vi kan få sprunget et eller andet sjovt i luften nu i hvert fald. Måske. Nå, ja, der var en dude, der lå her før, nemlig. Jeg tænkte på, skal han ikke lige flytte sig, inden at jeg... Ja! Så sprang vi lige halvdelen i luften. Var det fint? Det var din SOS, du fik. Er du glad for din SOS? Godt lavet. SOS. Endnu en dude, der bruger en SOS. Og Gordon fortsætter videre. Men der er ikke meget at komme efter. Nej, okay. Hvad finder du til gengæld? Hvad finder du? Hund! Hvad finder du? Hvad finder du? Jeg prøver hund, men jeg kan ikke. Der er nogen, der råber efter min SOS, og den her hund er begyndt at beklage sig. Og knappen, som jeg plejer at bruge til ligesom at grave ting op med, den virker ikke. Jeg må kigge på, hvad det er bagefter, så. Hund, jeg kan ikke hjælpe dig. Ja. Hund, jeg har opdaget ham, jeg skal bare lige... Oh, fuck! Det er ikke godt. Åh, der er en eller anden ting, der ligger lige der. Giv mig. Mange tak. En spilledås, eller hvad det var? Jeg ved ikke, hvad det var. Goddag, du. Åh, nej! Jeg kommer for sent! Det er dog. Han efterlod til gengæld en lille bitte fugl. Ja, du er en god dreng, der er en dyr, der lige er død nu. Åh, gud. Du er tysker.
Er du ikke? Jeg tror, han er tysker, fordi... Ja, tyskerne er sådan grønlige i det, nemlig. Har jeg lyst til at redde ham, så? Fordi jeg ved ikke, hvad det er, han kan finde på. Om man kunne finde på at backstab mig, eller whatever. Lad os lige prøve at se. Hvis jeg nu redder dig, ikke også? Så laver vi en deal eller sådan noget. Nej, pis. Ej. Okay, hvordan gør jeg så det her? Jeg må vel... Det ved jeg ikke. Hun, kan du hjælpe mig på en eller anden måde? Jeg kan ikke nå ned til ham nemlig, så hunden må vel... Jo, vi tager den. Hund! Dræb! Godt lavet. Øjne på benene! Fantastisk. Vi kan ikke komme den vej. Så vi må hellere gå den anden vej. Ved du hvad, logikken taler stort i dit ord. Jeg tror, du har fandt noget. Så det er nu en franskmand og en tysker, som der kommer til at arbejde sammen her faktisk. Det er på en måde smukt. Cool. Kan vi komme videre her? Ja, det kan vi sgu godt lov. Tak at være min trusty skovl. Og min hund ved min side. Sammen med en tysker. Du ved ikke hvad? Okay så. Nå, okay, på den måde. Så vi får så ham med. Og så, jeg skal lige tage strække mig. Så er jeg igen. Sådan der. Tak skal du have. Du er en god fransk mand. Ja, jeg ved det. Det er skægget, du gør det. Men hvad fører det hele ud til i sidste ende? Jeg begynder nu så småt ligesom at lede efter en eller anden form for cliffhanger, nemlig. Det var på franskmændenes side. Åh gud. Jamen tak for den her gang. Jeg ved ikke, hvad fanden du gør, men nej! Ah! Goddammit. Det er forbudt at træde på stier her. Han kommer så. Han reddede mit liv. Flygt, mens du stadig kan. Merci. Mademoiselle. Med et overskæg. Fandt du vores kasser? Nå, jeg skal finde kasser nu. Ikke noget snak med, at jeg lige har snakket med en tysker, og de er lige nede under os, eller noget som helst. Men også ved de det godt. Det ved godt, at tyskerne er lige under os, muligvis. Vi skal efter de kasser i hvert fald. Cool. Fino. Jamen, okay. Jamen, se, det var da noget af en finale, der var på den her episode, at jeg arbejdede sammen med en tysker. Det havde jeg godt nok allerede med, at jeg ville gøre, udover at det ene år, da jeg gik på HF, en af mine få venner, som jeg havde der, var en tysk dude. Mit navn er Svend. Svend, hvis du ser med, håber du har det godt i Sønderborg. Anyway, det regner. Og det er nederens. Jeg må finde ud af, hvad der sker næste episode. Så tusind tak, fordi I ser med. Håber I kunne lide videoen. Lad os finde ud af, hvad der sker i næste episode. Der må vel ske et eller andet. Fordi at Lord Nostak er det sket så meget i den her episode. Andet en hel masse SOS og... ja, og tyskere. Så tusind tak, fordi I ser med. Håber I kunne lide den her video. Og så ses vi bare altså igen i næste gang. Manus.